Men jeg ved ikke, hvordan den er. Der står nok derude. Så det er fejre til næste. Ja. Så har jeg Popman har 4 uger i gipsen. Og jeg er heldig. Så er alting meget grænsen i forhold til, hvad det fejrer. Men jeg er heldigvis klar næsten til det. Så det er også det, vi skal spørge om hjælp. Alting. Der er ikke fedt. Det er ikke rigtig løbende, det skal tage med, for at det skal være. For at score, så skal man kaste den. Der er ikke rigtig plads til udenfor. Så skal man kaste den uden for midt. Og så en, der skal den gribes her, som ligesom er amerikansk fodbold. Ja, bare kaste den til højde. Så var det nogen, der skulle i gang. Og man har kun angrebet, så længe en ting, så er folk helt uden for det. Så det skifter angreb hver eneste gang, når det er gulvet eller ude. Eller mod. Herude. Er du ikke en? Og hun har Hvad holder I tager af det? Nej, det er jo så meget besøg. Nej, Jeg ved ikke, hvad du skal. jeg har ikke stået i reglerne, men det kan godt være, at Du er krudt på. det er bare ret ude, som det var på timer, men det kan godt være, der også. Der er en tid lidt videre. Ja. Det der, det kan jeg ikke.
Så har vi spillet noget Aarhus. Det der Aalborg. Aalborg, det spillede vi også i morgen. Det ved jeg ikke. Det var det ikke. Jeg følte mig ikke der. Hvad er det? Aalborg mod det? Aalborg. Mod Aalborg. De er så søde, de der monsterhold, de havde sidste år, de to. Hvad er det, de spiller til? Tror jeg. Var det spændende? Det kan jeg ikke. Det tror jeg ikke. Jeg tror, de er... Kufgård. Jeg tror, dem der har 9 vinder. Hvis I sort. Jeg tror, så er det. Så er det. Vi skal vist ramme os an, hvis vi skal have nogle point. Ja. Den skal vi ikke spille mod. Skal vi det? Jo, vi spiller mod begge, der har. Det hvide hold, det hvide hold, Hvad har vi gjort for det straffe? Hvorfor har vi ikke fået den pulje over? De har fucking smidt den, der er lavet på langt. det tror jeg. Det er Aarhus, der har lagt programmet, så er de... Selvom de vidste, at jeg har haft det dårligt godt, så er de kun så mange af dem. Næsten lige så dårlige over til dem. Det der, man skal være en masse. Ja, og når man er på defense, så går det lynhårdt. Vores piger, de er i den samme hal som jeg. Jo, de sidder helt nede i enden.